hvad gør vi så? Jamen, så gør vi det, som vi er gode til. Vi organiserer undervisning, og så kommer den. Men mange af, vores elever, selvom vi organiserer det, vi synes er god undervisning, ud fra det, vi kunne, da vi gik ud af vores universitet, så er det ikke altid, det rammer vores gymnasiefremmede. Så, hov, der var lige en reference til, som man kan sappe ind på derhjemmefra til undervisning. Og så viser det, du kan se, at jeg er ikke god til det der med grafikken, fordi pigene, dem har jeg sat ind. Men vores, og jeg kunne ikke finde ud af at lade dem glide ind, vores, de der gymnasiefremmede, de mangler sprog, og de føler sig dumme, og de har svært ved at lære de nye fagtermer. De kan sådan set godt forstå, når læreren taler om det, men at få lært de der ord, de lange, svære ord, det kan være svært, og det kan være formuleringsproblemer, både mundtligt og skriftligt. Og det kan skyldes, at der er simpelthen de møder ord, som de ikke forstår, som de aldrig har hørt for, før de skal bruge alt for meget energi i hjernen på bare at afkode ordet. De har ikke noget begreb om syntaks. AP er et rigtig godt redskab, og jeg siger til alle mine elever, hør efter, hvad der foregår i AP. AP, det er jo nøglen til meget forståelse. Og så har det der med parallelsproget i gymnasiet. Altså, vi taler jo som gymnasielærer på en anden måde, end der måske tales derhjemme. Og de har svært ved, og det er lidt en repetition, de har svært ved at internalisere de nye fagtermer. De forstår sådan set godt i samfundsfag, hvad socialisering er, men at få lige at få det sagt, og få det have en helt skarp fornemmelse af, hvornår man skal bruge det ord, det kan være en barriere. Så kommer vi til et af redskaberne i det her maskinrum. Det er en bevidsthed hos alle om førfagligt sprog, og der er en vældig lang slide her, hvor jeg kan sige, førfaglige ord, det er efter alle analyser, det er ord, som ofte anvendes i faget, men som må antages at være kendte for eleverne fra tidligere erfaringer, som vi antager, at de godt kender. Og I kan læse selv, hvordan man har fundet frem til det begreb. Så har jeg taget ud fra min egen lille verden, i hvad jeg har opdaget, et bod. Jamen, man læser det som den bod, man går ned og køber nogle strømper i. Når man læser i religionstekst, står bod, så man fatter ikke sammenhængen, fordi man springer det der ord over Herren. Hvis ikke man taler meget religion derhjemme, så kan det jo godt være en eller anden herremand, eller det kan være en, der skal bestemme noget, men om det ligefrem er Gud, det har man ikke lige fået fat i. Og det betyder så, at man fuldstændig mister overblikket efter sådan en test, og testamente, ja, det har de da hørt om. Men hvad det har med religion at gøre, det er jo ikke lige, det er jo så min pligt at få dem lært det. I matematik, en regel. I matematik, det har jeg jo lært, jeg er jo som sagt humanist, men en regel, det er jo ikke sådan, det er sådan set noget, man skal rette sig efter, men det er ligesom meget en opskrift. Og mange elever tænker jo, regel, det er træls, det gider jeg ikke ret mig efter. Men hvis de forstår, at en regel i matematik, det simpelthen er en fremgangsmåde, puha, så er det jo pære nemt. Så hvis matematiklæreren er opmærksom på det, så er det jo fint. Og se på en opgave, det er et recitat, jeg har fra min kollega. Hun satte nogle elever til, hun gennemgik et eller andet problem om noget, et eller andet svært i matematik. Og så sagde han, så kan I lige se på opgave 1. Og så efter 10 minutter, så havde Marie jo stadig ikke kommet i gang. Jamen, jeg har set den. Hun har simpelthen ikke forstået endnu. Se nu at komme i gang med at lave noget. Og vi er jo alle sammen underkastet den slags slips, at vi bruger ord, som vi slet ikke forestiller os, hvordan de kan forstås eller misforstås. Naturvidenskabelige fag forvente, det er den samme lærer. Hun siger, hvad forventer du så, hvis vi gør sådan og sådan med fotosyntesen? Jeg forventer da ingenting. Altså, han er sådan set. Og bedømme, det er også et negativt ord for eleverne, de vil helst ikke bedømmes. Nu skal de pludselig til at bedømme, men, og det kan måske være svært, de forstår ikke, at det er en faglig bedømmelse, de skal foretage. De får hjælp fra læreren til at etablere det univers, de skal bedømme ud fra. De tror, de skal gøre det ud fra deres egen personlige liv. En stikprøve, det vil jeg heller ikke meget for, det gør nok lidt ondt.